Hej med jer, og velkommen til. I dag skal det igen være jagt efter havreden og med fluestangen igen. Den her gang er i Isefjorden ved Kønbyværket, så lad os se, om der er nogle fisk herude. Jeg starter ud med sådan en lille rejeimitation her. En jeg har gode erfaringer med, især på den her årstid. Jeg tænker, at jeg starter ud med lidt de her lidt mere krasse farver. Så kan jeg skifte, hvis der ikke er noget her, til lidt mere neutrale farver. Jeg tænker, sådan en dag som dag, så kan vi godt starte ud med det her lidt mere... De lidt mere interessante farver, som er... De lidt mere krasse farver, og se om det kan interessere nogle af fiskene, hvis de er. Jeg starter altid lige med at fiske området af her, inden jeg vader ud. Fordi de her områder her, de kan også godt gemme nogle fisk, fordi der er altid mulighed for, at fisken de kommer tæt under noget land. Så det prøver vi lige her. Det gør jeg altid. Jeg har før oplevet at skræmme fiskene, fordi jeg bare har været ud, og så kunne jeg bare se, der kom en trykbølge, der bare svømmede væk, fordi der var en fisk lige, næsten lige snart, jeg har været ud, men ja, det skal man passe på med. Men som sagt, jeg er ved Kønby, og det med jer, der er bekendte med Isefjorden, vil også genkende området. Det er lige øst for Kønbyværket. Det er den retning, jeg kommer til at fiske. Og et område, der faktisk er ret spændende, når det kommer til til bunden. Der er et par steder, hvor der er sådan lidt sandet. Og så er der også områder, hvor der er lidt der er sten. Der er nogle store sten herude også et par steder, og så bare generelt nogle tangebælter og ålegræs, tror jeg også, der er herude. Så det er jo altså kort sagt et godt havørredbund. Nu fisker jeg lige sådan, det er ikke særlig dybt her, men der er sådan en lille tangebælte her foran mig, og så er der sådan en sandrevle lige bagved det. Så jeg står her og kaster ind over det her tangebælte. I håb om, at der måske er nogle fisk, der står her på det ikke så dybt vand og gemmer sig. De kommer jo her ind, hvor det ikke er så dybt for at spise. Det er her, føden gemmer sig for det meste. Så der er altid for fisken et dilemma. Tør jeg vise mig for lang tid over en sandbund for eksempel? Eller skal jeg gemme mig mellem tangplanterne? Men en lidt, faktisk en lidt halvkølig dag. Det var 8 grader her. Klokken er også 10. Og vandet, det er heller ikke særlig varmt, kan jeg godt afsløre. Så jeg håber da lidt, at fiskerne vil synes, det her, altså vandtemperaturen, den er rigtig god lige her. Og det tror jeg også, den er god til havrene. Når dagen skrider frem, så ved jeg, at solen den vil ramme det her område og varme vandet lidt mere op, så det kan godt være, at fiskerne vil synes, det er lidt mere interessant, hvis vandet bliver lidt varmere. Og nu kan jeg se den her flue, jeg bruger her. Den er ikke særlig tung, så når jeg kaster den, så bliver den lige i overfladen i et par sekunder, inden jeg begynder at hive ind, og så dykker den. Det ved jeg faktisk ikke, om det er en særlig god ting. Jeg tror ikke, der er så mange fisk, der er sådan helt oppe i overfladen lige her. Det kan være, at jeg skifter over til en lidt tungere flue. Jeg har en del af de her rejeimitationer. Jeg synes, det er nogle fantastiske fluer. Især med den her farvekombination her. Så det ligner sådan lidt pattegrisen. Dem har jeg gode erfaringer med. Jeg starter ud med sådan lidt mindre en. Fordi jeg tænker, at fiskene de måske er lidt forsigtige her i efteråret. Senere efterår. Men ja, altså hele området fra værket og så mod nordøst, det er rigtig spændende. Og så når man faktisk
til et punkt, hvor der er en lille vig, og hvor det er meget lavvandet, men lige det område, det er virkelig godt til noget badekarsfiskeri, fordi altså, det er meget sandet, men så er det de her badekar, hvor der er lidt, lidt tangbælter og ålegræs og sten, så man kan fiske indover. Sindssygt spændende. Nu har jeg været ude et par gange her med fluestangen, både på, både på kyst og på åben, og så i fjorden, uden at fange noget. Så nu må der snart gerne være en fisk. Tag lige kast ned i den retning, jeg skal til at gå. I tilfælde af, at der er nogle fisk her, så jeg ikke skræmmer den. Nå, så rykker jeg lidt længere ned her i stranden. Der kom lige en ældre herre og fisker her fra selve kysten, så jeg vil ikke forstyrre hans fiskeri. Så jeg går lige rundt om her og går længere ned, måske 100 meter, og fortsætter fiskeriet derfra. Jeg faldt lige en snak med en anden fluefisker, der havde haft tre fisk oppe at vende på strikket her, så fisken er der. Meget positivt, så jeg vil bare lige med at få dem til at bide. Der var lige bid der. Der var lige en fisk, der bød på. Og det var helt langt ude i kastet, at hugget kom, så og det lige efter sandrevlen. Lige på den anden side af sandrevlen, hvor tangbillet begynder. Og der er simpelthen en fisk på her. En meget lille fisk. Det er en lille ørred her. Meget flot fisk. Der simpelthen er... Rolig nu, lille ven. Jeg skal nok give dig friheden. Simpelthen så flot. Meget flot fisk her.
på cirka de 30 cm, vil jeg gætte på. Flot en. Får sin frihed igen her. Og så er den afsted. Nå, har jeg været herude i et par timer, jeg tror det er efter 2-3 timer. Og det her, det bliver simpelthen dagens sidste kast. Så vender jeg snude hjemme af. Det blev til et godt hook og en enkelt fisk op og vende, en lille ålemåler. Men det er også fint nok. Man kommer lidt ud, man kommer ud i naturen for tømt ens tanker, står nede ved noget dejlig natur. Det er det hele værd. Og så en enkelt fisk, det er også fint nok. Det har jeg slet ikke noget problem med. Men det viser også bare, at den her plads, den er faktisk rigtig god. Også om efteråret. Det er en plads, jeg er rigtig glad for. Om foråret, der plejer jeg at fange en del fisk. Men det her, det viser også bare, at den kan noget i efteråret. Og også hvis det holder med, at ham gutten, jeg snakkede med tidligere, han havde haft 3 år på vinden. Jamen så viser det bare, at der er masser af fisk her. Man skal bare have tålmodighed og fiske igennem, og så skal de nok komme. Nå, det var fiskeriet for i dag. Næsten 3 timers fiskeri. Det blev til en lille undermåler op og vinde. Og et hook. Lidt større fisk, men der desværre ikke blev til noget. Kyndby. Rigtig lækkert sted her i Isefjorden, og et sted jeg virkelig kan anbefale. Tak fordi I så med, og knæk og bræk derude.